Det gør den her. Så det var sgu ikke lige sådan, det skulle have set ud. Nå, det gør det alligevel. Så lidt duftevandt, det er ammoniak. Hentet direkte fra køerne, og det var det vist ikke så lige, at så for svinen, måske, jeg ved ikke rigtigt. Men en lidt for tynd opløsning. Jeg tør ikke at bruge 3 dobbelt ammoniak, fordi så er det ikke sikkert, at jeg skal hoppe af. Vi prøver lige at finde det der ikke. Jeg ryster lidt på hånden. Ja. Vi prøver lige at hælde det her op i. Det skal være sådan lige lidt flot. Det skal alligevel være nogenlunde. Så nogen, for dem der har set det før, så må de lukke øjnene, eller så må de gøre noget andet. Det er bedst, det tror jeg står. Vi giver lidt ja den her. Godt, og så har jeg været om at veje lidt sukker af. Så var jeg ikke sikker på, at vi havde sukker nok til kaffe, så jeg tog en chat ren glukose heroppe på skolen af. Så lige at se, vi nu lige lidt dernede. Så jeg fik få det til at være gær. Det ser allerede sort ud, så det er ikke så godt. Så vi prøver lige at gøre sådan her. Giver det lidt varme. Det bliver det ikke. Hvad sort det er. Det ser sgu sort ud for de gamle her. Det er fandme skidt. Men nu ser det sgu ikke så rent. Det er også der, at jeg selv skal sige det. I kan ikke se, hvad der sker her. Det er også fint. Jeg ser det 2 gange, inden det sker. Men hvad var det nu, man lavede pokaler af? Så nu har vi lige sådan en lille stykke. Jeg skal lige have det lidt holdt ud, fordi hvis det her tørrer ind, så er det eksplosivt. Så det må være, at jeg må have det. Det vil jeg lige have.